aldrig set en pige som dig. Så vidt jeg ved, har jeg en del omkring mig. Men du må Okay, hvis du fik at vide, at du kun havde 3 år tilbage at leve i, hvad vil du så gøre? Hvad jeg vil gøre? Jeg tror, jeg vil gemme alle mine konfiskejser, for nu er der 3 år tilbage, før du intet ejer. Nyde hvert et øjeblik for her og nu, for lige om lidt så er det over. Ja, det er det sgu. Jeg ville reflektere en hel del over livet, kigge lidt på mit fradrag og ikke fatte en skid. Jeg ville ringe til gamle venner og faster og spørge ind til fradraget nu, fordi det haster. Kigge lidt på farmor og sige, hey, går det godt, når sprutten kommer ind, så er det altid røven op. Jeg ville give fuck, hvorfor jeg var bare smile og nyde af det var jeg. Jeg ville samle mine fæstre og kusiner op og køre ud imod hesten og gå helt amok. Så ville jeg tænke på, om jeg havde blevet nok igen, for det skulle svært, når man ikke orker bo derhjemme. Jeg ville gå op og skrige midt ud på vejen. Alle ved jo, vi hader Vestegn, og alle ville råbe og skrige af hinanden. For FC og Bif har mistet forstanden. Jeg vil sige til mine brødre, at jeg er stolt af dem, at de skulle forstå, hvor meget vi beholder af dem. Jeg vil sige til morfar, jeg elsker ham, og spørge ham, hvornår han giver en tur næste gang. Fortæl mine venner, at jeg tror på vores kærlighed er større, end man kan sætte ord på. Og jeg vil finde et minde og sige til det, at jeg havde lyst til at leve videre i det. Og solen vil gå ned over vandet, tog et sidste game Fortnite. Føler rigtig Logan Paul vibe, vinder året 2024, men det er året Markus nu konfirmand. 3 år tilbage, nu mens du har det, først skal de tage dem. 3 år tilbage, først skal den komme og tømmer dine lommer. 3 år tilbage, nu mens du har det, først skal de tage dem. 3 år tilbage, først skal den komme og tømmer dine lommer. 3 år tilbage. Måske ikke helt hvad du skal gøre lige nu. Måske tage en tur i parken med dem som kunne se lidt FC med min yndlingschips. Det kan jo heller aldrig blive rigtig trist. Jeg vil snakke med min familie og hygge lidt omkring dem. Tænk over at det faktisk er med dem jeg føler mig mest hjem. Sætter du pris på små ting, måske poppet for lidt, men du tænker jo at det er noget ligegyldigt shit ude i livet med de helt store stop. Ikke tænk på andet end hende pigens krop. Tag ud forbi mit barndomshjem, fortæl min mor, min far og mine 2 brødre at jeg virkelig elsker dem. Jeg vil samle mit team, mine venner, og sige at jeg et eller andet sted ved at de elsker mig alle sammen. Jeg vil helt få klap så godt ud, spille smart i det andet, dronning af Dankort. Han er pop, han elsker champagne, men Markus lige her, han hader lasagne. Skattetyveri, skynd dig sige det til nogen, for han har et glas i hånden og en slukket telefon. Grine for mig selv over hvor broke jeg var engang. Inderst inde, nok også være en lille smule bang. Dedikerer en sidste tanke til min familie og min crew, og til pigen i mit liv, jeg ikke har fundet endnu. Velvidende om, at hun er derude et sted, men fuck nu det, jeg har fået så meget med. Og jeg føler det hele, mere end nogensinde, med Fortnite på skærmen og oprejspanden. Venter på at gå hjem, så jeg er alene med mig selv. Så snart I er gået, skal jeg lege med mit. Venter på at gå hjem, så jeg er alene med mig selv. Så snart det går, skal jeg lege med mit land. 3 år tilbage, nyd mens du har det, først skal de tage dem. 3 år tilbage, først skal den komme og tømmer dine lommer. 3 år tilbage, nyd mens du har det, først skal de tage dem. 3 år tilbage, først skal den komme og tømmer dine lommer. 3 år tilbage, 3 år tilbage, nyd mens du har dem, først skal de tage dem. 3 år tilbage, først skal den komme og tømmer dine lommer. 3 år tilbage, husk at det tyveri. Nyd det mens du er